Og her ser vi et koskelet, vi fandt ude i skoven, da vi var ude at gå. Der er dens tænder, gider jeg røre ved. Der har øjensiden. Der har vi hornet, og den har været bundet fast til et træ, som ikke er særlig tydeligt. Kan I se det? Ja, det der er træ. Så følger vi stammen. Snor. Går over til skelettet. Se. Så, vi står ude i en skov og har fundet et pragt eksemplar af ja, det er et træ af en eller anden art. Jeg kan ikke se, hvad for et, hvor det er blevet afgnævet, og man er blevet alt muligt af dyr. Det er dyr. Og det er simpelthen, jeg har aldrig set noget så fantastisk. Der har vi barken, og det er så fantastisk. Nå, vi må se og sige farvel. Vi ses i næste uge. Hej hej! Meget utydeligt. Men her har vi et pragt eksemplar af et træ, der er væltet. Så det må være en vild djævel, der har gjort det. Jeg synes, vi kan høre noget, men de larmer, så det er sikkert langt væk. Nå, vi ses i næste uge, hvor vi måske får opklaret mysteriummet. Længere ud i skoven, og det er meget utydeligt, så jeg skal finde et godt sted. Og jeg ved, I kun kan se sort, men det bliver ændret om lidt. Her har vi et lille område, hvor den har stået og afmærket sit territorium. Det vilde bæst. Og det ødelægger simpelthen naturen, for i dens afføring er der meget gift. Så det er tydeligvis, at den her har spist noget giftigt. For se, der ligger en plastikpose. Den må den åbenbart have haft med ud. Og det dræber dyrene. Og det er på den måde, den skaffer sin føde. Vi ses i næste uge. Dengang har vi fundet en træstamme. Og se, I kan se på den der måde, den der pind stikker op af, at han har simpelthen betrædet over. Og se, så har han sikkert spist det der stykke der. Og de er helt vilde med træ. Og det kan man se på, at der er sådan, der stikker op, når den tager store bidder på. Det er jo ikke i den her lille en. Og den er vild med træ, når den ikke lige kan finde andet. Og se her. Her har den været grådig, for her stikker der mange op. Den har været sulten. Jeg får øje på noget. Et spor. Sådan her ser sporet ud. Hov, nu blev det væk for mig. Hov, hvor er det? Jeg leder. Der er sporet fra den. Øj, hvor er det fabulous. Vi ses om lidt. Jeg tror, jeg snart kan finde mere. Okay, så kan I se her. Her ligger der noget gran midt ude på vejen, eller sådan lidt væk fra vejen. Vejen er lige der. Men det er et pragteksemplar på, at den simpelthen ikke har kunne spise alt granet. Eller den nok synes det stak, og så har den kastet det op igen. Nå, det er en kort udsendelse det her lige nu. Men vi ses om lidt, sagde jeg jo. Ja, her ser vi en hule, som den har brugt til at bevare noget mad under, eller sådan noget. De gemmer nemlig, de er grådige, fede og tykke. Men vi må se at komme videre, så vi kan finde noget nyt. Farvel, og vi ses forhåbentlig igen. Har vi kraftbevis på, at den har været her? For sådan nogen her, dem sætter de ned i jorden, eller de kaster dem op af munden, og så stikker de dem ned i jorden. På grund af det er et bevis på, at så kan de finde tilbage igen. De ligger altid et stykke væk fra rederne, som de bevarer mad i. Så det må have været en af den rede, vi fandt før. Der står gas. Den hedder gas åbenbart. Så, og te, den hedder gas. Så, ja. Nå, vi ses om lidt måske. Det kommer an på, hvordan du ser de her videoer. Farvel.
Og her finder så monstret. Det er dødt, åbenbart. Det har nerver. Det siger lyde. Det er virkelig stort, det her. Virkelig. Men det er åbenbart død. Det har været op og slås med en anden hand. Det har nerver. Jeg tror, jeg tager det med hjem og viser det lokalmuseum. Det er så stort, det her. Et monster med nerver. Jeg har aldrig oplevet det så stort. Jeg vil nødt til at sige farvel.